Skal bare trykke på den. Nu kører den. Fuck din plug, man. Alle i vor plug har røget. Alle i vor plug har løjet. Alle i vor plug har fordøjet indtrykkene fra jeres vinduer. Vi ser igennem nypudsede ruder. Fuck din plug, man. Fuck din plug, man. Alle i vor plug er søde. Søde og bløde som hvalpe. De bedste i kindelen. Men I prøver at starte en minkfarm. Det kan I fandme ikke være bekendt. De er så søde. Vi er ulve. Der bider jeg i hænderne. Og fuck om I har rails straight flush. Den bider ikke på os. Vi spiller ikke dit spil. Vi kender reglerne, men spiller ikke dit spil. Så fuck din plug, man. Fuck din plug, man. Jeg bliver insane af alle dagen over jeres plug. Hvor jeg sidder uden for kontoret. Venter som et barn på at komme ind og blive noteret på din plug. Min boligsituation lige nu, den er skidt sgu. Så siger du, at jeg kan bo i jeres plug, man. Jeg skal bare skrive under på pluggen, man. Lægger hovedet på pluggen, man. Planter. Vi er der og er der. Planter. Vi er der og er der. Salt, sukker, fedt og e-nummer. Men er dumme af angst for at plante majs i Sahara. I tusinder af år har man remixet arter af f.eks. hunde. Men majs og kaktus. Majs, der vokser i Sahara. Bacon, der ikke dræber. Vi tror, naturen er naturlig. Men hvor er dinosaurerne? Evolution kaldes det. Det er en revolution i kødet, blod og DNA'en. På skærmen. Nu er der en rød plet på skærmen. Det betyder, at det kører. Okay. Okay, det næste hedder Arne. Han sagde undskyld, og det var okay. Det er ikke meget, men hans forseelse var heller ikke stor. Det er let at klemme, men Arne sidder stadig i panden. Jeg ser dem hver gang jeg kigger i spejlet, kigger mig selv i øjnene og spørger mig selv. Var det virkelig det værd? Baku. Eurovision Song Contest. En by i et land, jeg aldrig har hørt om. Og så mødte jeg en aserbajdsjaner. Men jeg undlod at se Eurovision Song Contest. Men. Historien er den, at de brugte en masse penge på et stadion, og oligarker styrer det fattige land benhårdt. Mere ved jeg ikke. I stuen. TV'et siger, at den nye prins skal hedde Felix. Jeg går ud, sætter en fugl til at stege i ovnen, tager et glas Milsani, sætter mig ind i sofaen. Nu kan jeg ikke læse. Rækker ud efter en ræve, en smøg, trækker tæppet over knæene og ser, at Irak knuses for mine blå øjnes skyld. Jeg synes nyheden om Irak er mest spændende. Jeg bilder mig ind, at det er pacifisten inden i mig, der taler. Den, der taler om falske anklager om masseødelæggelsesvåben. Som intet ved om Saddam. Man skal sætte sig ind i tingene, før man taler op om den. For man ved aldrig, hvornår man bliver forsvarer for en morder. Vækkelse. Lægger under løvtæppet. Strækker tæerne af. Skubber til træet, så bladene falder af. Drukner solen i mine blå øjne. Rejser mig, slår en vind. Det er jo morgen. Og den nye dag lugter fra start fin og sart. Men med min tilstedeværelse vil orkaner rive træer op med rode. Og vandet være udrikkeligt, når jeg har vasket mig i det. Er mine sønner alle sønner? Jeg tror, det er det sidste, der kommer her. Det er det også. Fisk. At skrive til en fisk. Det er det dyr med 5 sekunders hukommelse. Det er næsten ikke det værd. Fra klasside til klasseblade. En lille indespist verden. Og jeg har jo det store overblik. Jeg står herude og kan se alt dens færden. Gå igennem døre, den kun kan se i omridset af. Se nye verdener, den aldrig vil se. Jeg holder den dag i live.
Så jeg kan se på den og fantasere over, hvad den ikke kan. Det er dumt,